Jeg må gerne spørge. Og hvad jeg laver heroppe nu, det er, at nogen af jer vil vide det, at jeg følte, at jeg skulle lave en 40-dages meditation med verden. En 40-dages selvkærlig meditation. At have en praksis med mantra meditation hver evig eneste dag i 40 dage. Jeg har inviteret til, at man mødes i en gruppe. Det er åbent for alle dem, der har lyst. Og der er over 1.100 mennesker med den her gruppe. Så jeg er gået live nu. Vi går to steder, fordi man kan jo ikke være to steder på én gang endnu. Og den meditation vil jeg dele med jer. Nogle af jer har prøvet at meditere før. Antager jeg korrekt? Sådan, ja. Eller så har I set en tegnefilm, eller læst om, hvad det skulle være godt for. Lige meget hvad, så er du her nu, og nu prøver vi. Vi skal lave en meditation, som hedder Kirtan Kriya. Kirtan betyder egentlig, at et fællesskab samles og skaber lyd gerne med musikinstrumenter. Men nu er vi jo samlet her til gongnat, hvor gongene er vores percussion instruments. Det er slagtøj, en gong, kan man sige, i sin essens. Men vi er også samlet her med alle vores stemmer. Så vores stemmer bliver vibrationen. Vi sidder med rank ryg, hvis vi kan. Det aller vigtigste, vil jeg sige, det er, at du sidder godt. Ja. Man kan også sidde ryg mod ryg, faktisk, og støtte hinanden, hvis man har lyst til det. Ja, det er virkelig godt. Og hvis der er nogen, der sidder med herhjemme, så god aften hjemme i stuerne hos jer, og god aften hjemme i stuerne hos jer. Det er altså virkelig mærkeligt, det her. Men jeg skal nok konsolidere min energi, når vi lukker ned. Så til de af jer, som er på online i et eller andet yogastudiet, og bag mig, der er der et spirituelt pyjamas party, vil jeg starte, og nemlig en gongnat. Og vi bruger den her meditation, Kirtan Kriya, hvor vi skal bruge pegefinger og tommefinger, så siger vi lyden sa. Hører de det dernede? Hører de det dernede? I ved godt, I kender den hjemme. De skal lige have styr på nogle ting. Så når I hører lyden sa, tommefinger og pegefinger, ta, langefinger og tommefinger, na, ringefinger og tommefinger, ma. Så vi spiller på fingrene, ligesom om at vi skulle kode fingrene sa, ta, na, ma. Og når vi bruger den særligt om aftenen, så er min intention anderledes, når jeg arbejder med den om morgenen. Om aftenen bruger jeg den i forhold til at forestille mig, at hvordan den her tapping på hver eneste finger, at jeg kan cutte energitråde, tanke energitråde til det, der har været, så det ikke følger mig ind i min underbevidsthed eller ubevidsthed i min nattesøvn, og hvis det kan røve noget energi, alt er som det skal være, men det er sådan, jeg forestiller mig. Så hvad end du forestiller dig, det er op til dig. Ordet sa betyder uendelighed, det man ikke kan se. Udata betyder livet. Udana betyder død. Udama betyder gennemførsel. Så ligesom den praksis faktisk, vi skal igennem nu her i gongnatten, en genfødselsproces. Ligesom vores celler er igennem hver evig eneste dag. Hver dag dør vi. Men det gør vi. Ja. En fuldstændig. Altså det er jo ikke... Det kan vi ligesom, altså det gør vi jo. Vi glemmer det bare. Noget i os. Og så fornyer vi cellerne. Altså, vi regenererer, kan man sige. Så er I klar for det? Ja. Og vi siger ordene højt, og jeg har inviteret banen med. Ja, sådan er det jo, at man har connections. Det er sådan et spirituelt pyjamas party. Og de vil spille, og det er tre, de spiller og giver indikation af, hvornår skifter vi rytme, eller hvornår skifter vi niveau, faktisk. Først så chanter vi højt, og alle kan synge, altså alle kan chante, sådan er det. Og jeg vil bare lige sige, at mantra virker kun, hvis man siger dem, fordi tungen skal gerne spille oppe i kanen. Ja, og jeg skal skrue op, så I ikke behøver at tænke, nu er jeg udstillet, eller nu kan naboen høre, at jeg siger lydene, at det lyder ikke godt, eller hvad man kunne tænke. Så først så chanter vi højt, så visker vi, og så er vi stille. I stillhed, mentalt gentager vi. Og så kommer vi ud og visker, og så er vi stille igen. Ja. Det er det, vi gør.
Så at vi kan gå i seng, vi kan gå natten i møde, vi kan læne os ind i Morpheus' arme. Søvnens arme giver os hen. Og giver slip, før vi går i seng, på de ting, der har været. Så fordi jeg ikke kender Kundalini Yoga traditionen, der med jer, som er med online, I har prøvet det mange gange før, eller nogle gange før, de af jer, som ikke kender det her i lokalet, der sker lige et par ord på vejs, og hvis I synes, det er sådan helt mærkeligt, så synes du, det er fint. Så lad det bare være med at sige noget som helst. Men forestil dig nu, at du sidder med helt rank ryg, du kan strække dine ben, hvis du har brug for det, og hænderne kommer ind om os dag. Så lukker du dine øjne et øjeblik og mærker ind i, hvordan det mærkes at være der. Så når jeg mediterer om aftenen, så tager jeg et øjeblik og går tilbage, går tilbage, går tilbage fra det øjeblik, jeg vågnede. Og så fast forwarder jeg hele den her dag i mit liv. Du får lige et par sekunder til at gøre det, til dette nu. Så som om du sad i biografen med popcorn og så den her indre skærm. Yogi Bhajan, som var den mester af Kundalini Yoga, sagde mange sjove ting og mange dybe og altså virkelig fantastiske ting. Og en af de ting, som han selv dyrkede rigtig meget, var at gå i biografen og spise popcorn. Og sagde, life is a movie. Grab. Life is like a movie. Grab your popcorn and enjoy. Så det er også mit ønske for dig den her aften, den her årgang. Fra Saturday, som er styret af planeten Saturn. Saturn, tålmodighed, disciplin, over i Sunday, og i søndagen, og energien fra solen, varme, transformation. Tag en dyb indånding igennem næsen. Pust ud mund. Indånd til at åbne rummet. Med mantraet fra Kundalini Yoga traditionen. Hvis ikke du kender det, bare sidde og lyt. Indånd. Om namo Gurudev namo. To gange mere. Om åndedræt, som du vil holde en nyfødt baby. Slip dine skuldre. Smil lidt med nydelse. Derfor er vi her for at nyde. Når du ikke kan holde vejret mere, så udånder du. Da hænderne lige så stille kom ned og hvile på knæene. Øjnene lukkede stadigvæk. Og lydene vil komme. Sa, ta, na, ma. Så hvis du lige prøver at sige det højt sammen med mig, hvor end du er, bare lige for dig selv. Hvis du gør sa ta, så t er lige bag ved tungen, ta na ma, så de er st m n. Hvis du kunne forestille dig, at de kunne komme ind af kronen af dit hoved og ud igennem det tredje øjepunkt lige mellem øjenbrynene, så det er sådan en L-formation, der kan køre igennem din hjerne, når man det fjerner alle tankemøller, alt det, der ikke tjener dig og dit højre selv. Prøv det. Jeg sætter musikken på, og vi går i gang. Battery 100%.
Virkelig godt.
finde ind til det at elske det, som om du visker til dig selv, du ønsker at blive visket til, fuld af kærlighed, som du vil viske til en lille baby. Fingrene ned med skuldrene, løft munden hvile. Spred fingrene, som om at du kunne lide. Spred alle fem elementer. Det vil sige jord, vand, ild, luft og æter. Udånd, når du skal udånde. Dyb indånding igen. Som lige over dit hoved, symbolsk for tankemøller, overtænkning. Udånd, når du er klar. Sidste gang indånd. Med håndryggene ind mod hinanden og fejl lige så langsomt igennem din aura, det elektromagnetiske felt. Satanama. Hænder lige ned på gulvet, i jorden. Slip skulderen. Som et meditationsfelt
åbnede vi med et mantra fra Kundalini Yoga traditionen. Så lukker vi vores felt, ikke som lås og slå, men vi afslutter vores praksis. Vi afslutter ikke, men vi afslutter vores praksis med ønsket om, at den her vibration, den her let tapping på hver evig eneste fingerspids, har rejst med lyd ind igennem vores krop og op i vores hjerne og tilbage i hjerterummet. Og essensen af vores hjerterum er stillhed og tomhed. Med kærlighed og lys. Så lad hænderne mødes i namaste. Vi chanter Satnam, det betyder sandhed er min identitet. Og i dag gør vi det én gang. Hvis du derhjemme, der ser med, har lyst til at gøre det tre gange, så gør du, hvad du har lyst til. Inderen til begynden. Så bøjde for dig selv. Det du er helt og helt fantastisk. Og de er som er her i rummet, i gongrummet, kan ligge jer stille og roligt, som om nu går vi i gang med at gonge vores nat. Og jeg trækker lige dagens kort, som for os alle på vores gongnat, for dem, der sidder derhjemme. Kortet er hentet fra Engle og Forfædre af Carl Gray. Og beskeden er, det er til os, måske du ikke har hørt, kigget her før, for de er os, som er med på den før deres rejse, er det ikke nyt. Det er den gamle mand, druiden, der siger til dig, at du skal tage din plads. Så sådan er vores rejse i 40 dage, sådan er energien på det her afsluttende 2018 år. Altså, tag nu din plads. Så tag nu din plads. Og indtag din soveplads. Og jeg tager min gongplads op mellem de fire gonger, som er stillet op. Og så vil jeg ønske jer derhjemme en fantastisk nat. Og det vil jeg også ønske alle mine skønne gongbørn, der er til stede her, og mine medgongster. Så tak for nu. Satnam, og ja til jer. Satnam. Og til jer.